er der lidt testning af grej her i dag. Jeg har fået købt mig en blandt andet en ny stang, som er en Vestin, en V3 i en TRC, som står for Texas Rig og Carolina Rig. Det er en en medium light, det vil sige, den går fra 5 til 15 gram. Og på den har jeg sat mit mit nye hjul, som faktisk var det, jeg ville snakke om i dag, som er et SLX MGL 70 eller 71 hedder det, fordi det er venstrehånds. Men det er et hjul, jeg lige har fået hjem i dag. Kommer direkte fra Japan. Og grunden til, at jeg har købt det hjul her, er fordi, at jeg vil gerne kunne kaste nogle lettere avn, men samtidig kaste dem lidt længere, end hvad jeg plejer. Og det her hjul her, det skulle være helt fantastisk til at kaste lette avn. Det har en MGL-spole, som står for noget Magnum Light. Men det skulle gøre, at det starter helt vildt hurtigt op. Og så har den det, der hedder SVS Infinity bremsesystem, som jeg kan vise, hvis man åbner her. Den har sådan en butterfly wing, så den flyver ikke nogen steder. Men den har de her fire bremsepaler her, som flyver ud og bremser. Og man kan så styre, hvor tæt den ring, som de knupper sig op af, hvor tæt den skal ligge på. Så det her, det er mit første kast. Og langt røg den ikke, men husk på, jeg har alle fire bremsepaler åbne. Plus at SVS'en er sat ret højt. Jeg tænker, vi prøver at sætte den lidt ned. Måske til en 3 stykker. Ja, men jeg tror sagtens, at jeg kan køre nogle af de der bremsepaler ned, fordi det bremser alt for meget. Så jeg tror allerede nu, at jeg sætter den ned på hvad jeg havde forventet, jeg skulle køre den på, og nemlig to bremsepaler. Lad os prøve at se, hvordan den klarer det med to bremsepaler. Og så kører vi bremsen lidt op. Ja tak. Meget bedre. Meget bedre. Kan man virkelig mærke, hvordan bremsen den arbejdet. Avnet jeg har på er en Berkeley Swimshad i 7 gram. Og altså, det her, det er jo kun en test. Jeg regner ikke med at fange nogen fisk her overhovedet. Det er bare for at se, hvordan er overledes. Men han kaster altså de 7 gram ret godt. Og det er virkelig smooth, det hjul her. Det er altså ret overrasket over. Der er kun fire kugler er i. Det plejer normalt at være en indikation på, at de ikke er så smooth, men jeg skal da lige love for, at det her, det er smooth. Ved du hvad, vi prøver at sætte den ned på, faktisk helt ned på 3 på Infinity'en. Ja! Jeg kan godt forstå, at da det her hjul kom frem, at der var mange, der sagde, at hvis man parrede det her op med hvad hedder det,
en lidt højere armvægte, så kunne det kaste rigtig langt. Og det kan det altså. Jeg har set nogle japanske fiske YouTuber, som kaster 80-90 meter med det hjul her, med cirka de der 28 gram. Og det her, det kaster altså mega langt. Hold nu kæft. Der er virkelig meget vegetation her. Den ryger i planterne lige med det samme. Kan man se. Det er lidt øv, fordi det giver lidt et forkert billede af, hvordan indtagningen er. Det giver et meget godt billede af, hvordan indtagningen er under belastning, men jeg vil egentlig gerne vide, hvordan den var bare. Og spolen, den er bare så kontrolleret, altså. Som man tror, det er løgn. Jeg kan se, der ligger en masse tang og flyder rundt i overfladen, så det er selvfølgelig noget af det, man bliver ramt af, til den kom der. Og der. Nu har jeg sat en tungere arm på, faktisk også tungere end stangen er rated til. Så jeg passer lige lidt på. Det her, det er en arm på 18 gram. Og jeg tænker, vi bomber den lidt op, og så ser vi, hvordan at det går med den. Jeg har enkelt krog på den, i håbet om, at den ikke samler så meget skidt med op. Det gør den i hvert fald. Den samler lidt op. Jeg tænker godt, at vi kan skrue den ned på i hvert fald de tre, som vi havde før, og så se. Okay. Kaster ret langt. Det skal også lige siges, at linetykkelsen på den her, det er en relativt tyk line, jeg har sat på. Der kan selvfølgelig ikke være så meget på hjulet, fordi det egentlig er et 70 meter hjul, er det beregnet til, hvis man tager den linetykkelse, som de har sat på Shimano. Men man kan jo gå ned i linetykkelse, og så kan man have meget mere line på, så i en 0,10 mm fletline vil du kunne have en 100-110 meter på. Og det er mere end rigeligt, altså. Det er det. Godt nok meget skidt i vandet. Jeg er lige lidt påpasselig med at lægge for mange kræfter i kastene, eftersom at stangen ikke er rated til de gram her. Så jeg passer altså lige lidt på med at kaste for hårdt med den. Jeg ved godt, at de fleste stænger, de kan klare noget mere end det, der står på dem, men jeg synes alligevel, man skal forsøge at holde sig inden for anvisningerne fra producenten. Ja, kører altså godt. Det er jul. Det må jeg sige.
Men som sagt, nyt hjul. Ny stang. Det skal I nok komme til at se meget mere af på, på kanalen. Det kommer til at blive flittigt brugt, det hjul her, det er jeg ret sikker på. Fordi, som sagt, det kan både kaste de lette arve, men det kan altså også sagtens kaste de her lidt tungere arve, som den her. Selvom arvenet er mega dårligt designet, altså det kaster jo så elendigt. Så klarer spolen det altså rigtig, rigtig fornuftigt. Men jeg tænker, det er ved at være det for den her gang, at jeg lige vil vise. Men et hjul, I kommer til at se mere af. Og stang, selvfølgelig. Så indtil vi ses i næste video, så subscribe gerne på kanalen. Det vil hjælpe den til at vokse. Men vi ses.